Mange siger, hvad er det så, den her Malmø-metode? Ikke, nu er det begyndt at ligesom rygtes, at vi arbejder på en anden måde. Hvad er det så med de der workshops, siger de? Og det er jo virkelig ikke raketfysik. Altså, der er ikke noget i det andet, end at vi taler ret meget. Det er lidt hippie. Vi taler ret meget i gruppe om, hvad for nogle idéer, vi har lyst til at videreudvikle. Og alle kan sende idéer, og mange instruktører kommer, som vi ringer til, som vi meget gerne vil arbejde med, er vi i en dialog omkring idéer. Men så næste skridt er jo, at vi går på gulvet. Og vi bare tester lidt. Og samtidig er det bare at læse. Det er, at skuespilleren får lov til at give noget af det, der skal blive til en forestilling, krop, meget tidligt. Men jeg ser det også som noget af det mest interessante teater, der dukker op lige nu. Der er det skuespilleren, der fortæller noget sammen. Altså som er den stik modsatte retning af, at man har én stjerne, som laver noget. Det er simpelthen gruppens arbejde, det legefyldte. Altså til sidst, når vi skal lægge det endelige repertoire, så er det jo mig, der skal sige go eller no go. Så det gør jeg også, og også efter workshops. Men vi har rigtig meget proces. Og det er i virkeligheden for, at vi skal kunne mærke, hvorfor vi gør det. Og det behøver ikke være så intellektuelt. Det behøver ikke være, her er et vigtigt tema i tiden. Altså, samtidig kan man jo... Det har jeg da selv gjort alt for ofte, hvor man sidder og konstruerer alle mulige flotte fortællinger om, hvorfor noget skal gøres. Men det kan række, at sex i et rum, som har arbejdet med noget, siger, det her kan blive helt magisk. Det er bare følelsesrigtigt. Teater er meget komplekst. Det er virkelig tredimensionelt. Virkelig en helhed, og det kan være nærmest umuligt at forestille sig, om det er godt. Så det er også fordi, jeg måske ikke er så dygtig, at jeg er nødt til at gøre meget mere brug af skuespillerne. Jeg synes i hvert fald, at det er foreløbig vildt inspirerende og stimulerende. Og det gør også, at vi i øvrigt kommer til at tale om alle mulige andre ting, når vi arbejder på den her måde. Det taler vi jo om. Altså, vi går ikke så lige til målet. Vi går lidt mere. Vi er i det land, hvor vi også taler om, hvad skal vi gøre her? Og hvad er godt teater? Hvornår er det godt? Og hvis ikke vi skal tage den diskussion, hvem skal så?